det form, man kan, det er, at, kan man sige, at det er mange gange at samle folk på en anden måde. Altså, jamen, det er også noget med, gør man det, eller gør man det ikke? Altså, ja. Står jeg her med en lille bitte brudstand og en lille reol? Og det er også normalt der, man har det bedst, når man ser sig selv i spejlet efter. Ja. Så man all in, eller alt eller intet, ikke? Hvor der er vilje, er der altid en mulighed. Så mange gange er der en rigtig god atmosfære over. Der er nogle rigtig gode trendstande. Det er rigtig godt med alle de her trendzones, som der virkelig giver noget inspiration. Er det okay, må jeg tage et billede af emballagen? Det ser rigtig flot ud. Ja, yes. Vi vælger Formland, fordi det er en rigtig god måde til at holde sig opdateret på lige, hvad der sker i det danske marked lige nu. Det er dejligt at få tingene rigtig komprimeret, og hvad hedder det nu, få tingene på ét sted. FCKM, og er det det E, der ligger der? Det er en rigtig god måde også ofte, at vi møder mange af vores leverandører. Og det her, det er rent bomuld. Godt. 100%. Ja. I stedet for, at de altid skal komme til os. Altså, okay, er differentieret pris. Enten er vi differentieret prisbudskabet, men man kunne også godt gøre det, at man skulle lave det, i stedet for at vi kører to halvsider, så lavede vi en hel side. Jamen, så er det bare dejligt nogle gange lige at komme lidt ud af kontoret og se tingene i et andet lys. Det kan være, i stedet for 6 designs, at vi så skal ned. Altså, nogle gange har vi vist det i flere farver.